Jo folkens, jeg har gode nyheder, fordi at mit nye merch, det lancerer jeg snart, og I kan lige få et lille sneak peek på det. I kan lige få et billede her. Bum. Big Shield for Big Boy, det er noget, jeg har sagt de sidste to år, så det var sgu noget, jeg skulle lave. Så jeg synes, det her det er blevet super nice. I kan se, der står Big Boy på selve trøjen, og så er det altså et Big Shield, jeg har i hånden. Det er mega fedt merch. Jeg synes, det her koncept er mega fedt. Skal du have det, smid lige en kommentar nedenunder, og i dag skal vi simpelthen snakke om den nye PlayStation 5, som blev lanceret her i forgårs, med at den vil komme til at koste omkring 3-4.000 kroner, hvilket jeg synes er en rimelig fair pris, og den skal jeg 100% have fat i. Smid en kommentar, hvis du skal have den, og ja, så må I nyde videoen. Så skete det endelig. Mit nye merch, Big Banana Merch, er lanceret. I kan få den i t-shirt i hvid og sort, i hættetrøj i hvid og sort, plus I kan få jeres eget navn på ryggen med 33, hvis det er noget, I gerne vil have. Det kan findes på www.maxa.dk, ellers er der link i beskrivelsen. Hashtag reklame for mig selv. Endnu en gang tusind tak til alle dem, der køber mit merch. Så har vi videoen her, som PlayStation 5 har lagt ud, hvordan Fortnite kommer til at se ud. Og det bliver altså high quality. Det bliver super nice, det bliver super sprødt. Altså, kvaliteten er on top. Det ser super nice ud. Effekterne og ilden og det hele. Altså, det er i hvert fald fuldt på epic her. Og det bliver... Altså, der kommer også til at være flere FPS på en PlayStation 5. Det bliver mega fedt. Så den skal jeg 100% have. Og jeg tænker, vi hopper ind i et Fortnite. Og så normalt plejer jeg aldrig at spille Fortnite med alt på Epic. Men det skal vi altså gøre i dag. Først og fremmest, så vil jeg lige sige stort tillykke til vinderen af Shadow Strike pakken her. Det er lige på skærmen. Så stort tillykke til dig. Du skal bare lige svare på din kommentar. Og så får du altså den her pakke her. Og hvis du vil have, at jeg laver flere giveaways, gå ind og brug min support og credit code. Twitch_max33. Så skal jeg nok sørge for at lave flere giveaways. Så som sagt, så har jeg jo alt på Epic. Jeg har faktisk begyndt at spille med Colorblind, og jeg synes, det fungerer rigtig godt. Så jeg valgte den her, så sat den på 8, og så har jeg simpelthen sat alt på Epic. Det kan også godt være, at vi skal have motion blur på. Det her, det skal nok... Altså, med det nye grafikkort, så vil du kunne tage dem her på. Det er så sindssygt. Det skal jeg altså prøve, når jeg får sådan 3.000 der. Men som sagt, der er det her Marvel Standoff Squad, men jeg tænker, vi hopper ind i et normalt solo. Og så bruger vi selvfølgelig det her skin her. Og jeg tror, min FPS kommer til at være lavere nu, når jeg spiller på Epic-kvalitet. Og især når man filmer, så tager det rigtig meget. Nu er vi altså inde i et game, og jeg tænker lidt, vi skulle tage måske at lande nede ved Hollia eller et eller andet i denne stil. Normalt så spiller jeg jo aldrig, eller så skulle vi lande der. Det er lige, hvad vi skulle lande der. Normalt så spiller jeg jo aldrig med alt på Epic. Jeg spiller altid på low, så jeg har høj FPS. I kan også se, at min FPS dropper ret meget, fordi det kræver ret meget at have alt på Epic. Og synes generelt bare, at jeg spiller bedre, nu flere FPS jeg har. Så men vi spiller altså på Epic, så det her skal jeg altså nok se efter, om overhovedet spiller lige så godt, som jeg plejer. Så wish me luck. Og så tager vi og lander hernede og ser efter, om vi lige kan få et eller andet nice. Og så kan vi jo altid heal op hernede. Det er jo det fede ved at lande her, at man faktisk kan få healing. Altså det vi kunne gøre, det er, at vi lander op på en drone. Vi smadrer den, selvfølgelig er der ret langt ned her. Så vi skal også lige tænke over, om det er smart at lande på den drone herover. Den kunne godt være en mulighed. Okay, nu har vi i hvert fald til at rotere på. Min FPS dropper altså også helt vildt i forhold til, hvad den normalt gør. Der plejer altid at være healing her. Så. Vi tager altså lige det her big shit over. Oh my god. Vi står faktisk i et kæmpe dilemma. Der er en dernede, og han har en shotgun, ham der. Vi kan håbe på, at vi venter bare på. Altså, min FPS er i hvert fald ikke
Okay, han døde der. Okay, nu skal vi lige se efter. Vi har fået en der, og der var altså også en tredje der. Nice. Okay, super. Det er lige ved, vi skal hack dem her, så få to med os. Så skruer jeg lige lidt op. Sådan der. Okay, nice, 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 nice. Bum. Og så skal vi efter, om der er flere droner også. Og vi har altså det board der til at rotere på. Det er super lækker. Og vi kan jo få mere healing. Altså kvaliteten og FPS'en i hvert fald. Altså min FPS lever ikke op til min hertz på min skærm. Men altså, kvaliteten af spillet. Det er episk. Så skyder vi lige den ned. Og hvad har vi der? Vi har en blå M4. Nice, nice. Jeg tænker, vi har den her gun stadigvæk. Så kan vi lige se efter, hvad vi finder herovre. Hvad foretrækker I egentlig at spille på kvalitetmæssigt? Spiller I alt på højt, eller hvad spiller I egentlig på, folkens? I må meget gerne lige smide en kommentar nedenunder. AR bullets, det kunne jeg så også bruge noget af. Okay, så trykker vi F her, så får vi den altså om til pump. Det er altså worth it. Sådan der. Jeg er generelt bare mere fan af pump. Vi får sådan en thermal fisher. Så kan vi lige smide det her på. Så faktisk, det virker faktisk til, måske vi har flere. FPS, det ved jeg ikke engang. Ej, vi kom i hvert fald i level der. Level 75. Og hvad er det der? Det er en lilla. Zonen kommer også nu. Hopflopper. Sådan der. Så kan vi hoppe lidt. Woo! Ej, det er underligt lige at komme tilbage til det der. Ej. Han leder efter mig. Ej, min FPS, den er virkelig, virkelig dårlig. Det er derfor, det er mega svært at ramme. Det kan godt være, det er en dårlig undskyld, men det er virkelig, virkelig svært at ramme. Oh shit, man. Oh. Woo! Let's go, man. Oh. Vi skal have noget healing, og det er en ting. Vi har virkelig, vi har intet liv her. Det er rip, man. Jeg fik ikke den der RPG, jeg ville gerne have, men vi har noget her. Vi kan få noget liv her i hvert fald. Det kan vi gøre lidt. Der er 7 tilbage ud over mig. Sådan der. Nu skal vi bare være careful, fordi det er altså virkelig. Altså, det er næsten challenge at spille. Jeg føler, det er en kæmpe challenge at spille med det her. Okay, han har bare fyret en masse. Jeg har bare intet healing. Det har jeg virkelig ikke. Jeg har intet healing. Og det er altså det, vi har brug for lige nu. Det er altså healing. Det er en fiskestang. Vi kunne eventuelt tage fisk her. Er det healing? Tak. Gudskelov. Det er altså virkelig sådan der. Okay, der er en, der bygger derovre, så det skal vi også lige være be careful for. Healing-mæssigt, der er vi heller ikke. Og så har vi ham deroppe. Jeg tænker bare lige at få farmet en masse eventuelt. Ej, det er altså virkelig svært at spille her. Ej, rip, man. Jeg holder øje med ham der.
Det er virkelig, det var en kæmpe challenge at spille med det her. Det har jeg aldrig prøvet med så lav FPS. Jeg følte virkelig, at spillet det kørte rigtig dårligt, men kvaliteten var on top. Og som sagt, folkens, glæder jeg til PlayStation 5. Skal I have en PlayStation 5? Smid en kommentar nedenunder, og så må I have det, som I ser ud pissegodt. Vi ses i min næste video. Hej hej.